Hvor skal I så hen? Tænker du jo nok. Over til det store opgør. Attack! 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 Kom så, det vi! Kom så, det vi! Hvad med dig? Du interesserer dig vel ikke for fodbold? Jo. Nej, selvfølgelig gør du da ikke. Det er svært med en skruet inderside i de bitte sko. Nej. Hvad med en glidende takkel i de der flotte Armani-striber der? For her regerer FCK! For her regerer FCK! Ja, du har dit hold, og det er jo fint nok. Og til syvende og sidst. Og til syvende og sidst, så holder vi jo alle sammen med Danmark. Lige præcis. Og det var Danmark, og det var Danmark. Få en stor dag på den anden side med Storebælts billige dagsbillet. Og det var Danmark, og det var Danmark. Ole, ole, ole.